Velkommen tilbage til Lego Masters. Det må jeg nok sige, man får helt lyst til en lille sving om efter det indslag. Du skal da være velkommen til at give mig en tur senere. Nå, i aften skal vi se, hvilken af disse smukke deltagere, der har formået at bygge det største, det stærkeste og det mest solide tårn. Hver deltager har haft 3 uger og en uanet mængde klodser til at bygge deres tårn. Altså er det kun visionerne, der sætter grænserne. Så skal vi komme over til den første deltager? Lad os gøre det. Og Morten Messerschmidt, det ser spændende ud, det du har gang i her. Vil du forklare os lidt mere om det? Jamen, jeg er jo i gang med at samle Danmarks ægte folkepartitårn. Morten, jeg ved ikke, om du måske har misforstået reglerne, men det ligner jo ikke lige frem, at du vil samle dit partitårn. Nej, og vi kan også se, at du har holdt fast i udelukkende at bygge med hvide klodser. Man kommer jo ikke udenom, at det er svært at integrere farvede klodser i et hvidt tårn. Vi skal melde os totalt ud af alle klodsventioner. Det handler om at kunne udvise de kriminelt farvede klodser. Morten, må det ikke en domstol ender med at finde, at det faktisk er dig, der er en kriminel klods? Det må tiden jo vise. Vi rykker videre over til dig, Søren Pape. Og hvad er du bygget til os i dag? Jamen, jeg har bygget en konstruktion baseret på 3 grundprincipper. Tryghed. Nærhed. Og tryghed. Søren, nu er det ikke for at være fræk, men det ligner ikke ligefrem, at du har bygget noget nyt siden pausen. Egentlig heller ikke siden sidste gang, du var med. Nej, jeg har ikke fundet på noget nyt, men det er præcis derfor, at der aldrig er noget, der er gået i stykker. Og præcis derfor, det altid er utrolig kedeligt at høre fra dig. Det må man sige. Vi rykker videre mod midten. Over til dig, Jakob Ellemann Jensen. Som vi har glemt. Ja, men har vi ikke alle sammen det? Apropos venstre. Lad os rykke videre til dig, Lars Løkke Rasmussen. Kan du ikke fortælle os lidt om dit nye projekt? Jo, jeg er kommet med, hvis jeg selv skulle sige det, temmelig original idé. Jeg har nemlig tænkt at forene det bedste fra Lars, de røde og de blå klodser og bygge sådan en bro over mig. Lars, nu er du slet ikke for at ødelægge en god stemning, eller din kampgejst, eller hvad det er, du har gang i der. Men kan vi ikke alle sammen godt blive enige om, at det er præcis det samme tårn, som de radikale altid bygger? Hør, altså, jeg har startet en bevægelse. Det hele startede, da jeg var ude at sejle. Ja, tværs over Atlanten. Lars, den historie, den kender vi alle sammen godt efterhånden. Det gør vi i hvert fald. Vi rykker videre til dig, Mette Frederiksen. Og hvad har du bygget i dag? Jamen, jeg har bygget et grønt tårn. Et grønt tårn, der skal sikre børn og unges fremtid. Et grønt tårn, der skal samle Danmark. Mette, jeg bliver simpelthen nødt til lige at stoppe dig en gang. Lige med at sige, at du har bygget et grønt tårn. Men vi kan vel godt blive enige om, at det her tårn, det er knaldrødt. Den præmis køber jeg ikke. Der har været en global pandemi. Og det her tårn, det er grønt. Okay, Mette. Lad os så i stedet for snakke om den ekstra støttekonstruktion, der er bygget her på siden af dit tårn. Vil du forklare lidt mere om den? Jamen, det er flot, at I lægger mærke til det. Det er en lille tillidsgave. Den har jeg fået fra Pia Olsen Dyr.
Maj Villadsen, Enhedslisten, blev nødt til at dæmpe dig derovre. Vi skal nok komme over til dem lidt. Mette, fortæl lidt mere om den her støttekonstruktion. Jo, men Pia og jeg, vi har indgået en lille aftale. Okay. Jeg bygger det tårn, jeg vil. Og så støtter Pia bare op. Mette. Mette, det kan godt være, at Pia bare støtter dit tårn, uanset hvad du bygger. Men det gør jeg altså ikke. Og nu vælter jeg dit tårn, og jeg mener det. Maj Villadsen, vi er alle sammen godt klar over, at det ikke er første gang, at du truer med at vælte Mettes tårn. Men hvis vi skal nå det i aften, så skal det være nu. Ja, men så vælter jeg det tårn. Ja. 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 Vælte, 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 vælte. Ja, det går tydeligvis heller ikke til at ske i aften, så vi bliver simpelthen nødt til at skrive her, men følg med i næste episode af Lego Masters, hvor vi kårer en vinder. Her på kanalen sender vi nu en særepisode af Sporløs. Hvor er Uffe Elbæk? Over på toren sender vi et afsnit Masterchef, hvor ingen ringer end Inger Støjberg får lov til at prøve kræfter med en helt særlig rigsret. Tak for i aften! Looking all around at the people I see, everybody's living a dream. Starring in the show that we film on our phones, taking photos for pretend magazines. I don't want silver, don't want the bronze, I won't play putty, I play the pawn. Every time I see a shiny thing on the screen, I think, hey, maybe that could be me.